Okay. Det skal ikke alt sammen være teknisk analyse og grafer. Så jeg vil gerne bruge 2 minutter på en personlig historie, fordi jeg synes, den er underholdende, og den er informerende. Under covid-krisen, synes jeg måske, jeg havde lidt meget på maven, så jeg begyndte at motionere. Og så havde jeg tilfældigvis en nabo, som er personlig træner, og så sneg hun sig hen, og så kunne vi så træne i baghaven, det var ikke nogen, der så. Det var fint nok, det var hver dag. Og det kunne man lave, når man pludselig begynder at kigge i spejlet, det ser meget godt ud. Man begynder sådan, der begynder at komme en lille snit, at man ikke bare har én pack, men måske er det sådan en to-pack måske. Jeg ved godt, der er langt op til six-pack, men det er der i hvert fald, men når der er noget af vejen, så meldte jeg mig ind i sådan en skovklub sammen med min søn. Og det er sådan en klub, hvor vi ræser op og ned ad bakker, og så laver vi 40 armbøjninger, og du ved, så er det det ene og det andet, og man er jo nærmest ved at kaste op af ferie. Og min søn, han er 23 år, og jeg er 52. Men I kan nok også godt fornemme, at jeg er ikke en mand, som kan lide at ligge bagest. Så når han ræser, så er det og selvom jeg selvfølgelig elsker min søn dybt, så er det også møghamrende irriteret over, at den her lille røvhul, han slår mig. Og selvom jeg selvfølgelig ville tage en kugle for ham, så jeg tilfældigvis et program med ham der, tennisspilleren Djokovic. Og jeg, som jeg nok startede på et eller andet tidspunkt, siger jeg, er inspireret af folk, som har en arbejdsetik, om det er Nadal, Djokovic, om det er Kobe Bryant, God rest his soul, om det er Michael Jordan, eller det er Sergio Ramos fra Real Madrid og kaptajnen af Spaniens landshold. Jeg er inspireret af folk, som har en etik, som gør, at de har bedrevet noget i livet. Det kan jeg godt lide. Så når Djokovic han så begynder at tale om, at han fuldstændig gang på gang mistede energien der, hvor det var allermest kritisk. På det her tidspunkt i semifinalen mod Tonga i Australian Open 2010. Så siger han, okay, det var spændende nok, fordi han var så blevet kontaktet af en naturopat fra Beograd i hans hjemland, biopaten, eller hvad det nu hedder, siger, jeg har altså en meget, meget stærk mistanke om, min ven, at du er allergisk over for hvede, eller helt præcis det, vi kalder gluten. Og så beskriver Djokovic så, hvordan han arbejder sammen med den her naturopat, og hvordan han så begynder hvad man kan kalde en slags vindende karriere over de næste 5 år, hvor Djokovic jo mere eller mindre vinder alt. Fordi han skærer hvede ud, han skærer byg ud, han skærer ru ud, han skærer nogle madvarer ud, som pludselig gør, at han får langt mindre åndedrætsproblemer. Så jeg tænkte, det var da lige godt interessant. Hvor kan man få sådan en test henne? Så jeg fik så sådan en test, du ved, og det var jo blodtest og din datten, og så kommer den så tilbage, og han siger, ja, det her har jeg sjældent oplevet, men du er allergisk over for mere eller mindre hver eneste fødevare her på moder jord. Og det var sådan, okay, det var da lige godt spændende. Er der noget, jeg kan spise? Nej, der var næsten ikke noget, jeg kunne spise. Så, nå, okay. Men siger, men det skal du ikke bekymre dig om, fordi det er som regel altid en indikation om, at du har noget gær i dine tarme. Så det skal vi af med først. Og så det var sådan noget med, så det var ikke fordi, det var så slemt. Det var sådan noget med, så skulle man drikke varmt vand med apple cider vinegar, æbleeddike, og så skulle man sådan have sådan lidt kokosfedt i, for det dræber åbenbart bakterierne. Så okay, og så laver man sådan en spyt til. Nå, okay. Jamen, så, altså, man tager det måske en lille smule, hvad er det, man siger på engelsk, a pinch of salt. Forstår du, hvad jeg mener med det? Man er måske en lille smule skeptisk, men man siger, nå, jamen, det koster jo heller ikke formue, okay? Man kostede 500 kroner for at sætte sådan en test, og så, ja, hvor dyr kan en flaske apple cider vinegar være? Men det, der så var sket ved den her historie, synes jeg, var,
at så begyndte jeg så at arbejde med det her, og så tog jeg så en beslutning. Jeg ligesom byggede op mod det her, og så sagde jeg så, okay, 1. september, så er det slut med at spise brød. 1. september, så er det slut med alle mælkevarer. Og 1. september, så er det slut med alle de der colaer, du drikker hele tiden. Så siden 1. september, der har jeg ikke drukket så meget som en flad cola, eller spist noget is, eller chokolade, eller spist brød. Og det er fandme svært, altså den gang imellem, ikke? Når man er sulten der på frokosttid, så er det altså det nemmeste i verden lige tage to slag sådan lidt ost og skinke, og bam, så har man et måltid. Men pludselig skal man begynde at tænke over, hvad fanden skal man nu have, og så skal man til at rense salaten og skære løgene og skære avocadoen og alt det der. Og det tager tid. Verden er ikke skruet sammen til andet end hurtige måltider, så det er langt mere forberedelse. Men så kom dagen, hvor vi skulle lave sprinttest. Derude i skoven. Og det var så i, det var fjerde uge, det var her i forrige uge. Slå den lille skiderik. Fuck ja! Yeah. Boom! Og da jeg kom løbende der, så gjorde jeg sådan her. Ja, så barnlig er jeg også. Ja, beklager, men jeg synes, det var en meget underholdende historie. Hvad vil I gøre nu? Nu skal I høre. Der er faktisk et meget skæld apparatur her. Ikke fordi vi skal bruge særlig lang tid på det, men jeg vil bare gerne give jer sådan en smagsprøve. Hvis vi nu har 5 sekunder at tænke, og så vi trykker play. Skal vi prøve det? Så bruger vi lige et halvandet minuts tid på at se, hvordan vi vil navigere igennem. Og det eneste, I skal gøre, det er i jeres egen hovedsyn. Hvor vil jeg have købt? Hvor vil jeg have solgt? Hvordan vil jeg have fanget noget her? 5 sekunder, og så får I en bar mere. Okay. Og det ser da ikke så tosset ud. Det var ligesom deroppe, ikke? Der lavede den også det der nummer. Deroppe. Det er det samme her. Nå, okay. Ny bund. Hvis nu vi kan få noget, der lukker... Nej. Vi venter lidt mere. Ja, det giver mig heller ikke så meget. Velkommen til mit liv. Hvad nu? Den her bar er spændende, fordi det er den største bar i de sidste 6, 7, 8, 9 bar. Men det er begyndelsen opad. Skal man hoppe ombord nu? Ah, det kan godt være, den skal ned igen. Det skulle den ikke. Det her program her, det er ikke noget dyrt program. Det er ikke fordi, det her er en reklamekampagne for noget som helst. Det her, det er ikke et salgsseminar for noget andet end blot den rigtige måde at tænke på. Men I vil vidste, hvor mange tusindvis af timer, jeg har brugt på at sidde og gøre præcis det her. Se, den måde, jeg træner på. Nu sætter jeg en pause her. Det er i den lokale by, hvor jeg bor. Der har vi en printshop, og når han ser mig komme gående, så gnider han hænderne. Så siger han, nå, nu skal der printes 700 grafer ud i høj papirkvalitet, i høj farve. Og så får jeg dem ikke i A4, jeg får dem i A5, og det er virkelig stort. Og den måde, jeg så træner på, det er, så tager jeg én bar gangen, og siger, hvad gør jeg nu? En gang mere, hvad gør jeg nu? Og hvad gør jeg nu? Hvad gør jeg nu? Og jeg ved godt, det er en smule firkant, og jeg tænker, ja, det er, man skal virkelig have stor tålmodighed. Ved I hvad den største menneskelige kvalitet, der står mellem jer og store profitter i markedet er? Tålmodighed. Tæt på. Men tid og tålmodighed, de har også en tendens til at gå hånd i hånd. Tålmodighed. Wow, hvor skal man være tålmodig i det her spil. Men omvendt.
Nej, så det vil jeg egentlig ikke sige, fordi så lyder det som om, at jeg blærer mig. Det vil jeg heller ikke. Det er ikke det. Men man kan tjene mange penge, når man er god til det her spil. Rigtig mange penge. Men der kræver, det kræver, at man skal igennem en transformation, hvilket det her, den her tale drejer sig om i bund og grund. Og det er jo ikke fordi, det skal være en eller anden syvende dags prædikant, at jeg prøver at få jer omvendt til den ene eller anden måde. Det eneste, jeg gerne vil prøve, det er at få jer til at tænke på en anderledes måde. Så vi tager en pause igen om en 35 minutter, okay? Jeg ved godt, der hurtigt bliver varmt herinde. Men tilbage til historien. Der var en herre, som var en af mine kollegaer i industrien. Han arbejdede for en bank, der hedder Citibank. Og han gik i gang på fjernsynet, og så sagde han, det der med teknisk analyse, det kan være utroligt behjælpsomt, men en ting, som folk ofte går galt i byen, det er, når de tror, at toppen af skærmen er toppen af udviklingen i grafen. Man skal ikke forveksle toppen af skærmen med toppen af potentiale for, hvad det end er, man handler. Det synes jeg var en god historie. Hvilket giver mig anledning til at køre hen til lektion nummer 4. Markederne er markederne, og selvom de deler mange bogstaver sammen med det, vi kalder supermarkeder, så har de intet med hinanden at gøre. Se, når vi går ned og handler en lørdag morgen, og der er udsalg, eller det er januar udsalg, eller vi er i England, eller som det her herovre, som er fra Amsterdam, det er universelt, når der står buy one, get one free, eller 60%, det er noget, vi resonerer med. Og oven i købet, så holdt jeg en tale i Kiev i Ukraine. Og selvom jeg ikke taler russisk eller forstår det russiske alfabet, så er jeg godt klar over, hvad 36% minus står for. Eller 14% minus står for. Og som mennesker, der er vi tiltrukket af det. Og i de 10 år, som jeg arbejdede som maler, der kunne jeg ikke lade være med at tænke, hvorfor er det, at folk de bliver så langt mere interesseret i nogle aktier, der er faldet. De er ikke interesseret i aktierne, når de stiger, men hvis de er stedet for derefter at falde, så er de interesseret i dem. Kan du forklare mig det? Jeg ved godt, hvad svaret er. Jeg tror også godt, hvad du ved, hvad svaret er. Men jeg tror, vi som mennesker, som helhed, som en enhed, bliver nødt til at gøre en tanke eller to om, at når vi som investorer begynder at placere vores penge, så kan det godt være, at vi lige skulle huske den her søndag, formiddag, hvor du investerer noget tid i Tom Hovgaard og brugte den formue for 250 kroner, hvor meget det nu er, du har betalt, for at være her, skal du være tænke, hey, jeg står et valg mellem to aktier. Den ene aktie er faldet 20% i det sidste år, og den anden aktie er steget med 20%. Hvorfor er jeg mere interesseret i at købe den aktie, der er faldet, end den aktie, der er steget? Hvorfor? Fordi jeg lider af supermarkedeffekten. Et andet scenarie, du har to aktier, som du har investeret i. Den ene aktie har tjent dig en bondegård. Men den anden aktie, den har tabt dig en bondegård. 9 ud af 10 mennesker i det her lokale vil sælge aktien, der har tjent dem en bondegård, og så vil de håbe på, at aktien, der har tabt den bondegård, vil vende om. Har jeg ret, eller har jeg ikke ret? Måske har du lidt ret. Er du lidt om omstændigheder? Hvad nu undskyldning er? Men det korte lange er, at den menneskelige condition er, at håb, det er det, der dør sidst. Og altid gøre det rigtige, det er det sværeste. Det vi skulle gøre, det var, at vi skulle fandme ud af vagten af den der ikke virker. Og så skulle vi vædde på, at den der allerede virker. Hvorfor skulle vi vædde på, at den ikke længere virker? Det er som at tage en CEO fra Novo Nordisk og en junkie inden for Istegade. Og så siger vi, ved du hvad, nu fyrer vi CEO'en for Novo Nordisk, fordi nu kan du sgu nok ikke mere. Fordi der er meget mere potentiale i junkien for Istegade, fordi der er der kun én vej op. Jeg ved godt, det er et lidt brutalt eksempel, men kan I forstå meningen med det? Jeg ved, det er måske ikke det mest politiske korrekte eksempel. Måske er det noget, der skal klippes ud af det. Red med det. Jeg har også været igennem mine mørke tider, som jeg hørte også vil tale om ret bramfrit og ærligt her. Men der er noget sandhed i det. Hvorfor er det, vi vil væde mod, at det der allerede har fortsat ud af motorvejen, hvorfor vi væde på, at det vender om? Og dem, der er den forkerte vej, hvorfor vi tror, at vi er de pludselig mirakuløse i den modsatte retning? Kan du forklare mig det?
Nej, heller ikke her. Men jeg er så vant til det, jeg tænker, okay, det kan godt være, at det ikke passer mig særlig godt, men nu sælger jeg den, der taber. Okay, nu skal I få et rigtig godt eksempel på det. Her er en aktie, der hedder Northern Rock. Og på det her tidspunkt her, der blev jeg ringet op af en herre en lørdag morgen og sagde, ved du hvad, min ven og jeg, vi vil gerne købe den her aktie, den er nede i kurs 400. Hvad synes du om den her aktie? Så siger jeg, ved du hvad, der er et problem med dit argument her. For det første, hvis du køber her, så taber du ligegyldigt hvad? Så jeg, kan du ikke lige forklare mig det? Hvad nu, hvis den stiger? Ja, men hvis du køber her, så har du trænet din hjerne til at tænke, ah, jeg er pissegod til at fange bunden. Så selvom du vinder, så har du trænet din hjerne til at gøre det forkerte. Eller markedet fortsætter ned, og så taber du alligevel. Så ligegyldigt hvad, så taber du. Lektie nummer 5 er, at da jeg var på universitetet, der studerede jeg amerikansk finanshistorie. Jeg synes, det var utroligt spændende. Jeg vil ikke engang kalde det studier. Det var bare, at man sætter sig ned på biblioteket og tænker, kæft, hvor er det spændende at læse om de glade 20'ere. Vi kom ud af 1. verdenskrig, og så kom vi ind, så var der prohibition, og alkohol var ikke noget, man kunne få, men der var glade 20'ere, og der var prosperity, og aktiemarkedet, det bullerede derudaf, og aktiemarkedet blev hver mands eje. Og så kom 1929, så begyndte det at snuble en lille smule, og jeg synes, det var spændende. Jeg synes, det var i hvert fald især spændende at se billeder som det her, og jeg tænkte, det var ikke sådan, at jeg tænkte, mine damer her, ej, hvor ville jeg gerne ønske, at jeg en dag kunne se det. Det var mere, bare det, at det var et sort-hvidt billede, tænker man, det kommer jo aldrig til at ske igen, vel? Det var noget, der skete, de stakler, der prøvede, der kødede op for at få deres penge ud af banken. Det kommer vi aldrig til at se igen. Men det gjorde vi. Fordi det her billede er ikke fra 1929. Det her billede, det er fra 2008. Og når den engelske regering siger, don't panic, don't panic, alle dine indskud er garanteret, at det intet mindre end den engelske stat. Ved du hvad, de kunne lige så godt have skrevet, bla-de-bla-de-bla-de-bla, panic. Fordi vi som mennesker, vi siger, hvis nogen der siger, don't panic, så siger panik. Og jeg arbejdede tilfældigvis lige over på den anden side af den her gade. Og en frokostpause, jeg havde også penge i den her bank, har stadigvæk penge i den her bank. Og så gik jeg ud og sagde, hey, hvorfor kører I op? Fordi altså, jeg har også penge ind, men for fanden, de har jo sagt, at vores penge er garanteret. Og så siger manden, jeg er stået og sludret med, ja, men man ved jo aldrig. Så, nå, okay, men jeg tænkte, det ved man sgu da lige så, hvis det er den engelske stat, man væder imod, så kan det da lige så, hvor galt kan det gå? Men når vi mennesker bliver grebet af panik, så er det fuldstændig ligegyldigt, hvad staten eller hvad de end siger, så bliver vi grebet af panik. Bare kig på marts 2020. Og jeg er ikke immun. Jeg har en 18.000 kroners defibrillator i mit hus derhjemme. Sådan af de der åndedrætshaløjer. Den står stadigvæk upakket. Men der var en eller anden, der bildte mig ind, at hvis covid kom, så ville det være en rigtig god idé at have det der. Ja, han grinede hele vejen til banken. Jeg tænker, ved du hvad, jeg donerer den nok til det lokale hospital. Så siger jeg, okay, det var så en af de der lektier, hvor jeg selv blev grebet af panik. Lektie nummer 6. Jeg synes, alle investorer, og det gælder både mig selv og jer, skulle have en lille lektie i det, man hedder Dow Jones-teori. Dow Jones-teori er en teori, som blev foreslået i 1906-7 stykker af en herre, som sagde, hvis jeg nu peger med en mus, vil I så alle sammen være i stand til at kunne se det? Nej, det vil I ikke. Det er jo så ærgerligt. Det er så en af de der, jeg kan pege med musen her, men man kan ikke se det. Han sagde, hvis jeg peger her med laserpointer, kan I så se? Teorien er, og I får selvfølgelig det her i noteform, men teorien siger, Dow Jones er, at for man får en trendvending i markedet, så kræver det, at markedet laver en bund, en top, men den top skal være lavere end den tidligere top. Og i det øjeblik, vi så går ned under bunden,
af den første reaktion, så har du i teorien det, der hedder en trendvending. Og tænk, men nu er det jo ikke et eller andet tilfældigt graf, jeg har taget. Jeg har taget S&P 500 fra 1971. Og grunden til, at jeg tog netop den her med, er, læste I en af overskrifterne i går fra Libanon, om at Libanon, de er løbet tør for olie. Og nu er det ingen elektricitet. Er der nogen herinde, som er gamle nok til at huske, hvad der skete i begyndelsen af 70'erne? Kan I huske bilfri søndag? Ikke fordi jeg kan huske bilfri søndag. Men jeg har en eller anden tese om, at jeg kan huske, at min far og mor og min bror og min søster og jeg, vi boede i et stort hus oppe i Hørsholm. Og der var kun én af værelserne, der var varmet op. Jeg tror, det var det, de kaldte gildestuen. Ja. Aktiemarkedet under oliekrisen, ved du, hvordan den så ud? Skal jeg vise dig det? Kan du se den her lille jav og tus her, hvor vi falder fra kurs 120 ned til kurs 50? Godt være, I lige skulle bide øje i den der graf en times tid, og så har jeg en anden teori, som jeg måske gerne vil smække derud. Men Dow Jones siger, herr Jones siger, at for vi får en trendvending, og det her det er en ugegraf, så der er masser af tid til at forberede sig på, men aktiemarkedet kører gennem de her konjunkturer. Vi laver en bund, så går vi op og laver en top, så laver vi en lidt højere bund. Og i det øjeblik, at vi går op over den gamle top her, så foreslår gamle herr Jones, at så har vi en trendvending, og så kan vi begynde at bevæge sig opad igen. Og så kører vi opad her, så kører vi nedad, så laver vi en bund her. Så laver vi en top her, den top er lidt lavere end den tidligere top. I det øjeblik, vi går ned under bunden her, men så har du en trendvending. Det var hans teori, og det er jo ikke, fordi jeg skal bruge så meget tid på det her, men jeg synes måske bare, at jeg vil vise jer sådan et snit af, hvad der er sket i de sidste 50 år i aktiemarkedet. Kan I se den her javertus her? Det var krakket i 1987. Men når vi taler om krakket i 1987, så tænker vi, holdt af ferie, stor devastation i aktiemarkedet. Men ikke desto mindre, så holdt ifølge Dow Jones-teorien, jamen så holdt vi jo lige på det der mest kritiske niveau. Godt være, der måske har været en her. Men langsomt, men sikkert, så genvandt markedet tilliden. Og det ser man på sådan en ugegraf ved højere toppe, højere bunden. Så når I begiver jer på jeres rejse i de næste 20, 30, 40, 50, 60, hvor mange år I nu er engageret i aktiemarkedet, så en gang imellem, når I tager jeres beslutninger, så er det måske en meget god idé at lige gå ud på sådan en ugegraf og se, hey, ham der Tom Hovgaard og Dow Jones, hvad var det, de snakkede om? Jamen, de snakkede om, at trendvendinger, de er ret sikre, når man laver sådan en lavere top, og man laver en lavere bund. Fordi det er ikke noget, der sker på en 5-minutters-graf. Når vi sidder og leger lidt rundt med en DAX 5-minutters-graf, men på en ugegraf, der får du et langt større konjunkturoversigt, end du gør på en 5-minutters-graf. Vi tager jo ikke vores investeringer baseret på en 5-minutters-graf, men vi tager vores langsigtede placeringer på en ugegraf. Og den synes jeg måske var meget god. Det sidste jeg vil vise jer, det var, her har du så den samme historie i 2007, 2008, 2009. Markedet kører ganske stabilt opad. Ja, selvfølgelig har vi altid modkorrektioner. Det har vi jo i et aktiemarked. Markedet går op og laver en top, laver en bund. Og så halter det lidt. Og pludselig laver vi noget, som vi ikke har lavet før. Men så ræser markedet opad igen. Men sådan cirka hernede, der virker det som om, wow, alle på samme tid indser, wow, der er der vist kommet en trendskifte, og så sker det her. Så laver vi en lavere bund, undskyld, lavere top, lavere bund, men så begynder vi langsomt, men sikkert. Og du kommer aldrig til at fange bunden med det her. Det, jeg måske gerne vil have jer inspireret til at se i jeres investeringer er, vi behøver ikke fange bunden, vi behøver ikke at komme ud på toppen, men hvis vi med lidt simpel teknisk analyse, kan prøve at fange den store midte, så klarer vi os ikke så skidt. Men nu vil jeg vise jer det her, fordi det her synes jeg er grotesk. Se, jeg har engageret mig med aktiemarkedet i de sidste to årtier, og jeg har studeret aktiemarkedets historie fra 1886. Og aldrig nogensinde har jeg set et aktiemarked stige så brutalt, som det er steget i de sidste 15-16 måneder. Aldrig nogensinde. Det er uhyggeligt, og jeg kan ikke lade være med at tro, at en større korrektion er i gang. Men den tager vi lidt senere.
Vi skal videre. Se, lektie nummer 7. Der er skrevet mange bøger om teknisk analyse og finansiering, men jeg vil gerne kode ned til de tre bedste bøger. Bog nummer 1 er skrevet af en herre omkring Jesse Livermore, som er blevet beskrevet som en af de bedste handlere nogensinde. Mine damer og herrer, det er jeg ikke helt sikker på, at jeg er enig i, at han var den bedste handler nogensinde. Fordi i 1945 besluttede han sig for at gå ind og få en gin and tonic på Cumberland Hotellet i New York, for derefter gå ind i garderoben og sætte en pistol i munden og så skyde sig selv og sin hjerne ud. Fordi, som han sagde, mit liv er intet andet end en lang karriere af fejl efter fejl efter fejl. Men ikke desto mindre, den bog beskriver hans liv. Og det, jeg synes, der er så spændende ved bogen, lige minus slutningen af, er, hvordan han konstant bearbejder sine egne følelser og sin egen indre retorik. Og det er ikke desto mindre, når han var god, så var han satme god. Lige minus selvmord til sidst. Det var ikke det mest heldige. Den anden bog, jeg kan anbefale, det er bogen i netop omkring de interviews, som jeg talte om, den anekdote, jeg talte med jer om lidt tidligere med Ed Seacote. Det er et interview med pudsigt nok alle amerikanske handlere, som beskriver, hvordan deres tilgang i markedet er. Og for en investering på 100 kroner, måske halvt brugt 50 kroner, så kan man ikke gå helt galt i byen. Men den tredje bog, jeg gerne vil anbefale, det er min favoritbog. Det er bogen om Charlie DeFrancesca. Charlie D. er ligesom du og jeg. Fuldstændig ligesom du og jeg. Han var en mand, han var blevet færdig med universitetet, han havde spillet lidt semiprofessionel fodbold, og så havde han lejet et sæde nede på Chicago Board of Trade, hvor han gerne ville handle. Han havde en minimal opsparing, han havde en kone, og han havde et lille barn, og han ville gerne tjene penge på at spekulere i det amerikanske obligationsmarked nede på det, der hedder The Trading Pit i Chicago. Og den rejse er blevet beskrevet i den her bog. Den er fantastisk, fordi den om noget andet giver sådan en som mig en indsigt ind i en mand, som var fantastisk. De siger om ham, at han er en ingen frygt havde. Men i et af interviewene omkring de mennesker, som kendte ham, er der en anekdote fra en herre, som var ansvarlig for trading operations. Og han bemærkede, at Charlie ofte stod ude i et hjørne og bare kiggede ind. Og en dag gik han over, og han sagde, hey Charlie, jeg kan se her, at du kun har handlet 5 gange i de sidste 3 måneder. Er der noget galt? Og så siger han så, nej, jeg læser bare, jeg læser terrænet, jeg forbereder mig. Og herren, som udtalte de ord, Mr. Goldberg, sagde, jeg troede aldrig nogensinde, at Charlie D. ville bare være endnu en af de mennesker, så kom ind, kiggede, prøvede, og så forlod han igen. Men en dag, og jeg synes, I skal lytte godt efter nu, en dag, så slog det klik for ham, og så vidste han præcis, hvad hans niche var. Han vidste præcis, hvordan han ville handle, og han gik ind en fredag eftermiddag, og før han vidste af det, så havde han tjent $5,000. Men det er jo ikke blot hans eget udsagn. Den her bog er fyldt med interviews omkring folk, som kendte ham, som handlede med ham, eller skal jeg sige, handlede imod ham. Fordi sådan er det jo, når man handler i et trading pit. Og de siger om ham, manden, han var enestående. Og det, jeg synes, der er så fantastisk for folk, som du og jeg er, at når vi læser den her bog, så føler jeg, at vi nærmest kommer ind under huden på, hvem han var, og hvordan han transformerede sig selv til at blive den her fuldstændig frygtesløse handler, som han blev. Og han gik fra at være den her lidt sky herre over i hjørnet, der ikke rigtig vidste, om han skulle købe eller sælge, eller bare gå ud og få et job i et supermarked, eller gøre noget helt andet. Så for mig der er det en personlig transformationsrejse, som for mig, jeg er langt mere interesseret i historier om folk, der har vendt vrangen ud af sig selv for at jagte deres drømme. Og i den proces af at jagte deres drømme, er blevet til noget, som de ikke før havde været. De havde overkommet nogle frygter, som de skulle over. Og der er frygt involveret med at være spekulant. Der er frygt ved at være involveret i daytrading. Fordi det er som regel ikke teknisk analyse,
Det er ikke, fordi vi ikke ved nok om teknisk analyse, der gør forskellen på, at vi kommer til at tjene penge eller ikke kommer til at tjene penge. Og en fjerde bog, måske kommer det også på min all-time best, men det er en bog, der er skrevet af en herre, der hedder Tom Hårgaard. Og den bliver, og den har været i vente, men prøv at kigge på kapitlerne. Det er jo ikke sådan noget med, at jeg har skrevet en bog om teknisk analyse, fordi guderne skal vide, at jeg ikke har lyst til at bidrage til den kæmpe hær af tradingbøger, der allerede er eksistens, som handler om glidende gennemsnit, eller oscillators, eller Bollinger Bands, eller Fibonacci-ditten, eller dytten, datten, dutten, og alt det her fis og ballade. Ikke at der er noget galt med mønstre og alle de her ting, fordi det lever trods alt af dem, men det er jo ikke det, der gør forskellen. Der var en herre, jeg kan ikke lige huske, hvem herren var i pausen, han sagde, men du kunne lige så godt have været pokerspiller. Ja, fordi i det øjeblik, man kender oddsene, og i det øjeblik, man kender kortkombinationerne, så er poker jo egentlig bare et spil, hvor vi spiller mod hinanden. Det er mano-mano, eller kvinde-kvinde, eller hvad det nu må være. Så de kapitler, jeg har skrevet, de har intet at gøre med teknisk analyse, og de har alt at gøre med, hvad jeg som individ har gået fra at handle 5 kroner, 10 kroner per point, til når det var aller højst 32.000 kroner per point. Og nu skal jeg give jer en gave. Se, der er en, og min forlag pisse sur over, at jeg gør det her, men jeg er pisse ligeglad. Når jeg sender jer PDF'et over den her præsentation, så sender jeg også en PDF-version af den tidligere udgave. Den er lidt uredigeret, skal det så sige, så den er måske sådan lidt, hvad skal man sige, lidt hård i kanterne. Altså, der er sådan en stavefejl her og der, der er sådan lidt. Men den sender jeg også til jer, okay? Fordi jeg føler, at hvis det er valget mellem at læse en bog om teknisk analyse eller læse min bog, så er den her trumfen. Fordi det er sådan nogle, alle er grafeksperter. Vi kan sgu alle sammen lære grafanalyse. Men det er meget få af os, der kan kontrollere vores frygt, når det virkelig skvulper. Lektie nummer 8. Der er lang vej op til nummer 20, hva? I den rejse, som jeg har været igennem i de sidste 20 år, der har jeg lært, at min hjerne gerne vil se en ting, og mine øjne vil se en anden ting. Og jeg skal ikke gøre mig selv til en filosofiker her, men jeg vil gerne prøve at... jeg tror, jeg sprang noget over her. Vi ser ikke tingene, som de er. Vi ser ikke grafen, som vi ser. Vi ser det, som vi er. Jeg tænker, prøv at se den her graf. Det er en mulighed for at købe noget mere til en billig penge, også selvom den falder. Så vi ser ikke tingene objektivt. Vi ser tingene subjektivt. Og jeg vil gerne prøve at give jer nogle eksempler på, hvor nemt det er at snyde jer. Og ikke fordi jeg har en eller anden... Jeg har ikke et motiv andet, jeg gerne vil prøve at oplyse jer. Jeg vil gerne prøve at gøre jer til mere vidne om jeres egen akilleshæl. Det er ikke bare et billede. Der er en slange herinde. Der. Det er ikke bare en hjort. Der er 2 af dem. Den ene hjort er her, og den anden hjort er deroppe. Kan I se, det er sådan omridset af den? Og min favorit... Hvor mange af jer har jeg ikke blevet været igennem den her? På et eller andet tidspunkt, hvis du og jeg har talt sammen, har jeg ikke vist dig FedEx-logoet. Og millioner af mennesker ser FedEx-logoet hver eneste dag. En gang så drev jeg min søn til vanvid, du ved. Som alle teenager, så elsker han en god Burger King. Og jeg sagde til ham, søn, hvis du kan vise mig pilen i FedEx, så får du Burger King hver dag en hel uge. Og han siger, pilen, der er ikke nogen pil. Hvor fanden er pilen? Der er ikke nogen pil, far. Ja, der er pilen. Og min anden favorit. Jeg har haft mennesker, hvor jeg spørger, hvad står der der? Der står a bird in the bush. Nej, det gør der ikke. Jo, det gør der. Det gør der ikke. Jo, det gør der. Der står a bird in the bush. Det gør der altså ikke. Men det gør der. Kan man bare se her. A bird in the bush. Nej. Der står, a bird in the bush. Og det er jo det, der er så komisk ved det. Fordi vores øjne, de ser, hvad vi vil se.
Se, når vi bliver konfronteret med sådan noget som det her, så er det jo noget rent vold at pyg. According to a risk research at Cambridge University, it doesn't. Nej, men sådan læser vi det ikke. Vi læser det, according to a research at Cambridge University, it doesn't matter in what order the letters in a word are. The only important thing is that the first and the last letter be at the right place. Det er magten af vores hjerne. Og den forbindelse mellem øjne og hjerne, den skal vi lige have omprogrammeret en lille smule, når vi er daytraders. Fordi ellers så begynder vi at se nogle ting, som slet ikke er der. Og det vil jeg gerne have over at bevise. Kan vi ikke alle sammen blive enige om, at den her farve, den er rød? Ja, det kan jeg så godt. Det kan jeg så godt. Der er vist et eller andet med, det der, med den der projekte deroppe. Men kan vi ikke godt blive enige om, at det er en halvrød-orange farve, vi har med at gøre her? Sådan cirka. Og så kan vi måske godt blive enige om, at det her, det er gul. Så hvis jeg nu bad jer bare i al sin mangfoldighed, i al sin, hey, vi er bare venner her, og vi gerne vil prøve at få det bedste ud af hinanden, og vi har det lidt morsomt en søndag morgen, og vi vil gerne prøve at have lidt skæg, og også samtidig lære noget. Skal vi så ikke bare for skægs skyld sige, når jeg trykker her, så prøver vi alle sammen at sige, hvad farve det er. Sådan. Nu tror jeg, vil gøre det sådan her, fordi så kan den godt blive lidt temperamentsfyldt. Rød. Gul. Grøn. Blå, sort, grå. Det var jo nemt nok, ikke? Skal vi prøve en gang til? Ja? Klar? Er I klar? Ja. Godt, okay, men I er helt stille. Det kan selvfølgelig også være, Tom, vi prøver at koncentrere os, din skiderik, for søren da. Hey. Er I? Okay, I er bare klar, ja. Rød? Sort. Ja. Gul? Det er ikke, fordi jeg er så meget bedre selv, men det er altid meget skægt at være personen, som står heroppe, så jeg haha. Pludselig så var I ikke så hurtige. Det er magten af vores øjne og hjernen. Vi ser noget lynhurtigt, og vi observerer det, og vi vil gerne sige, Vi kæmper jo nærmest ved at sige rød, fordi det er det første, lynhurtigt kommer det ind. Så nej, det var egentlig sort. Så man har nærmest den her sort. Er det her relevant for daytrading? Ja, fordi vi bilder os selv ind, at vi ser noget. Og det, der jo rent faktisk er et marked, er, vi kan være på hver sin side. Du ser en ting, jeg ser en anden ting. Hvilket i bund og grund betyder, at hele hemmeligheden bag spekulation udelukkende drejer sig om, hvordan jeg administrerer mine følelser, hvordan jeg administrerer min hjerne, og hvordan jeg administrerer min risikokontrol. Det her er et spil om risikokontrol. Intet andet. Lektie nummer 9. Lektie nummer 9 er, min mening er din mening. Det synes jeg er spændende, og jeg ved godt, at vi lever i en tid, hvor det ikke er særlig populært at kun vise en misogynistisk... Det her er nærmest en mandeverden, og så står de her myser på et portræt. Så derfor synes jeg, at jeg vil vægte balancen lidt med en mandeskønhedskonkurrence. Wow, hey? Det her, det er en, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige her, piger, men det her, det er en skønhedskonkurrence i 1908. Wow! Ja, jeg synes bare for skægs skyld, så vil jeg lige placere et foto af mig selv derinde. Prøv at se den der six-pack. Men ikke desto mindre, så foreslår Keynes, at en skønhedskonkurrence, en fiktiv skønhedskonkurrence, hvor man skulle bedømme, hvem er den smukkeste mand eller kvinde, hvis en del af konkurrencen var, at vi alle, for at vinde konkurrencen, lad os sige, at konkurrencen var en ny iPad, eller, så skulle du være den, som deltog i valget af den kvinde, som var allersmukkest, og så ville dit navn så blive taget op af hatten forhåbentlig. Men Keynes siger, det her er jo ikke et spørgsmål om, jeg godt kan lide blonde eller brunetter, eller buttede, eller hvad det nu end måtte være.
Det her er et spørgsmål om, at jeg vender det om og siger, okay, jeg har 30 smukke myser. Jeg er egentlig ret ligeglad, hvad min mening er. Det, jeg bliver nødt til kollektivt at tænke, er, hvad tænker I er de smukkeste? Så når vi kigger på en graf over genmap, eller vi kigger på de nøgletal for genmap, så er det egentlig ret omsonst at tænke, hvad tænker jeg om genmap? Jeg bliver nødt til at tænke, hvad tænker alle de andre om genmap? Og hvis jeg nu begynder at tænke, kan jeg vide, om de andre tænker, som jeg tænker, at de tænker, og jeg tænker over, hvad de tænker, så bliver jeg nødt til at tænke over, hvad de andre, der tænker, tænker. Det vil sige, så er det ikke en anden, så er det ikke et førstegrads tænkning, så er det et andengrads tænkning. Det er en meget, meget interessant teori, som er blevet foreslået af en adfærdsøkonom, der hedder Richard Thaler. Kan jeg vide, om han ikke vandt Nobelprisen for netop den her andengangs- og tredjegangs tænkning. Men når vi bliver konfronteret med en beslutning i det finansielle marked, så kunne det godt være, at I lige skulle huske tilbage på den her søndag formiddag, hvor jeg via hr. Keynes foreslog, at måske skulle vi tænke lidt mere over, hvad de andre er, de tænker over. Er de andre i fare? Er de ude at skride? Er deres positioner ude at skride? Fordi når vi bliver konfronteret med sådan et fald, som vi så for eksempel i februar 2020, så er det jo ikke et spørgsmål om, at alt værdien er gået ud af markedet. Så er det et spørgsmål om, at der er folk, der ringer i ren panik og siger, get me the hell out of the market. Jeg vil bare ud, og jeg er fuldstændig ligeglad, hvor meget jeg taber, fordi det her det kunne blive meget, meget værre. Det er, hvad Keynes Beauty Contest egentlig handler om. Og her er teorien bag det, men det vil jeg så vise jer i PDF'en i stedet for. Hvilket betyder, at vi er halvvejs igennem. Ikke så dårligt, vel? Lektion nummer 10. Lektion nummer 10 er, du kan vinde og stadigvæk tabe. En af mine kollegaer i industrien er en herre, der hedder Rodriguez, og vi tager en pause om 2 minutter, okay, fordi så er der, nu er der varmt igen, og så begynder at blive, nu skal vi have noget. Så det her, det bliver sidste slide, så har vi en pause. Er det okay, gutter og piger? Fint. Rodriguez arbejder for et mælerfirma, der hedder FXCM. Men det kunne have været hvilket som helst mælerfirma. Nu er det heldigvis FXCM. Og egentlig al kredit til dem, for at de overhovedet ville lade deres kundebase analysere. Fordi det, de fandt frem til, det var sgu ikke særlig flatterende. Se, de havde 43 millioner handler, eksekveret af 25.000 mennesker over en 15-måneders periode i valuta. Og det, der var spændende, det var, at de her 25.000 mennesker, når du analyserede, hvor mange af deres handler var vindende handler, så kom du frem til, at for hver 100 handler, så vandt de 65% af gangene. Det er da ikke så tosset. Vinde 65, tabe 35. Men når du kiggede på deres konti, så tabte majoriteten af dem penge. Når de vandt, så vandt de omkring 40 pips, men når de tabte, så tabte de omkring 72 pips. Kan I menneskeligt forklare, hvorfor folk taber meget mere, når de taber, end når de vinder? Er det noget, vi menneskeligt kan nikke genkendende til, at vores tabende handler er langt større end vores vindende handler? Måske ikke dig personligt, fordi du er en super trader, og også dig og vi er alle sammen. Altså, den her statistik er eksklusiv alle jer, som er alle sammen super traders, men alle de andre ude i den anden verden. Hvorfor er det, at når de vinder, så vinder de 40, men når de taber, så taber de 72? Det er der kun én grund til. Og svaret er faktisk rigtig godt opsummeret i en film, som en af mine venner fra Amerika. Han blev en af mine venner fra Amerika, og det er en anden lille sidehistorie, og den kommer nu, og så sender jeg jer afsted, okay? En herre, der hedder Paul Smith, han havde lavet en film, hvor han havde interviewet de bedste pit traders i verden. Filmen hedder Floored. F-L-O-O-R-E-D, altså gulvet. Okay. Trading Floor. Og han havde interviewet nogle af de mennesker, som havde klaret sig rigtig godt i Chicago på Trading Floor. Og en af de gutter var blevet anbefalet, som han skulle interviewe, var blevet anbefalet af de finansmænd, som han havde finansieret filmen. Og han hed Greg DeRiba. Greg havde været floor trader i Chicago. Og ifølge hvad folk siger om ham, der var han endnu en af de her mennesker, der bare var frygtesløs. Og han havde tjent formuer på spekulation.
I filmen, er der nogen af jer, der har set filmen? Okay, der er et par af jer. Når I kommer til filmen, den er gratis ude på YouTube nu. Så skal I finde den del af det med ham, der åbner en flaske $800 vin foran pooltable, og han sidder med bare fødder. Og så siger han de her ord. 99% af befolkningen fatter det ikke. Når folk begynder at vinde, så bliver de mindre aggressive. Men når de begynder at tabe, så bliver de mere aggressive. Lad mig prøve at give et eksempel på det. Du har 10.000 kroner på din konto. Du køber et eller andet, markedet stiger, og du vinder 5.000 kroner. Nu er der 15.000 kroner på din konto. Er du nu mere aggressiv, eller er du mindre aggressiv? Statistikken siger, at du bliver mindre aggressiv, fordi du nu er bange for at tabe, hvad du har vundet. Greg the Reaper siger, for at være en god trader, der bliver du nødt til at vende dit følelsesmæssigt liv på hovedet. Fordi hvis du har 10.000 kroner på din konto, og du taber 5.000, bliver du så mere aggressiv, eller bliver du mindre aggressiv? Du bliver mere aggressiv, fordi nu vil du tilbage og genskabe equilibrium. Du vil genskabe den følelsesmæssige balance, du havde før. Pludselig er du slet ikke så risikosky, fordi nu tænker du, jeg vil fandme vinde de 5.000 tilbage. Modsat, hvis du har tjent 5.000, så tænker du, dem vil jeg fandme gerne holde fast med. Lige der, mine venner, der har du problemet med trading i en nødskal. Og med de ord synes jeg, at vi skal tage en lille pause på en 5-10 minutter, som var 15 minutter sidste gang, få noget airconditioning ind, I får noget vin og brød og noget og videre, og så tager vi sidste del af den her tale. Og må jeg lige have lov at sige en ting? Jeg er ret imponeret over jeres tålmodighed. Jeg er ret imponeret over, at I kan sidde her i den her varme, så tusind tak for det. Det sætter jeg virkelig pris på.